Mit navn er Magnus Løvenskiold, og jeg har altid troet, at jeg skulle gå på superhelteskolen ligesom mine forældre. Men så skete ulykken. Mine forældre døde, og jeg havnede i en kørestol. Det er svært at være en helt, når man sidder i kørestol. Men så kontaktede en anden skole mig. Superskurkeskolen. Men nu er spørgsmålet, kan jeg lære at blive en god skurk? Glæd dig til serien Superskurkeskolen, hvor Magnus sammen med sin heltesøster Lily skal finde ud af, hvem der myrdede deres forældre, og hvor de skal undgå at blive sprunget i luften af deres klassekammerater.